Come to my world, won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Ja, det er ikke min verden, det er en anden herres verden, vi skal tale om i dag. Manden, ja, han stammer ud fra Djursland af, men har ellers bevæget sig lidt rundt i det ganske land. Han har netop skrevet en bog, og det er den bog, vi skal tage udgangspunkt i vores samtale. Bogen hedder Den onde bagmand, og den er skrevet af Jens Ove Friis, også kendt som Jof. Velkommen til, Jof. Tusind tak, Stig. Og Jof, hvad fik dig til at sætte dig ned og skrive en bog om dit liv i musikbranchen? Jamen, når man som jeg har været i musikverdenen i 47 år, så får man på en eller anden måde lyst til at binde en sløjfe om det liv. Altså, jeg er den type, så når jeg så stopper jeg sådan helt definitivt, og så vender jeg ryggen til det, jeg egentlig har beskæftiget mig med i så mange år. Og så får man lyst til at binde den der sløjfe og gøre det ordentligt, og så fortælle, hvad det egentlig er, jeg har lavet. Fordi når man har arbejdet på et pladeselskab, så finder man også ud af, at rigtig, rigtig få ved egentlig, hvad der foregår på et pladeselskab. Og folk, der arbejder på et pladeselskab, hvad det egentlig er, de gør af forskel. Og der havde jeg faktisk lyst til, blandt meget andet, at fortælle om, hvad det egentlig er, man laver på det her pladeselskab. Det er jo ikke et sted, man har et studie, som de fleste tror. Det er jo ikke der, man trykker CD'erne, eller trykte CD'erne i sin tid. Det er noget andet, og det er det, bogen blandt meget andet handler om. Nu siger du trygt CD og sådan ting. Har du været udsat for, at folk har troet det? Ja. Utallige gange har jeg siddet til et selskabsmiddag med en bordherre og borddame og hørt på deres livshistorie. Så til sidst så spørger de, hvad laver du egentlig? Jamen, jeg arbejder på et pladeselskab. Nå, men har I så et studie? Det er det første spørgsmål, der kommer. Jeg har også været ude for det der, jamen, trykker I CD'erne, eller hvad er det, I laver på et pladeselskab? Og alt er indlysende for os, der ved det, men det er det altså ikke for andre. Og det tænkte jeg, i stedet for at fortælle sådan, du ved, så gør man sådan, så gør man sådan og sådan, så har jeg simpelthen fortalt igennem mit eget liv og mit eget arbejde med et hav af forskellige artister. Og pladeselskaber, ja, det hedder det vel næsten ikke mere. Altså, det er vel næsten en saga blot i dag. Nu er det som streaming, og der sidder en masse revisorer og regner ud på, hvor mange penge artisterne de skal have. Der produceres vel stadigvæk meget, men artisterne har en langt større indflydelse og står bag flere udgivelser selv, frem for at det ligger hos pladeselskaber. Er det rigtig opfattet? Både ja og nej. Altså, der findes jo stadigvæk 3 store pladeselskaber. Det er jo heller ikke mange i forhold til, hvor mange der eksisterede i rigtig, rigtig mange år. Men der findes jo noget, der hedder Warner Music, noget, der hedder Universal, noget, der hedder Sony. Og der bliver jo egentlig lavet decideret pladeselskabsarbejde på de pladeselskaber. Jeg ved godt, der er et hav af udgivelser, som aldrig nogensinde er inde omkring et pladeselskab. Men jeg må også sige, at det, der faktisk bliver sådan noget, det er meget ofte ting, der går igennem pladeselskaberne. Og det hænger jo simpelthen sammen med, at i virkeligheden er det jo ligegyldigt. Jeg siger til alle, der gider høre det, at jeg har jo egentlig aldrig nogensinde solgt vinylplader eller kassettebånd, som var oppe i en lang periode, eller CD'er. Jeg har altid solgt musik. Jeg har arbejdet med musik, og mediet er faktisk mere eller mindre ligegyldigt. Jeg ved udmærket godt, at der skete et stort skred, da man gik fra CD'en til streaming. Men dybest set er det jo det samme arbejde, man laver på et pladeselskab, som da man udgav musikken på et af de nævnte medier. Så derfor synes jeg faktisk ikke, at man kan ligesom sige, at pladeselskabernes tid er forbi. Det mener jeg faktisk ikke, det er. Så de kan stadig ikke tjene penge, for det er jo det, der er problemet lidt, det er, at man skal jo tjene penge på det, man laver. Og det er jo derfor, jeg har det indtryk af, at der er knap så mange, der laver nye store udgivelser, som man gjorde engang. Jamen, det er også rigtigt, men det er jo altså også en kendsgerning, at der bliver faktisk udgivet musik, som sælger rigtig, rigtig godt via streaming. Det er bare færre, end der var på et tidspunkt. Altså, end det var på det tidspunkt, som jeg egentlig beskriver i bogen. Men det ændrer stadigvæk ikke på, at dem, der virkelig, virkelig ligger i toppen af top 10 på streaming-hitlisterne, de sælger så godt, så det faktisk er en god forretning for både artister og pladeselskaber. Det er jo dejlige nyheder at få. Og med de nyheder, så skal vi lidt tilbage i tiden, for det handler jo også om andet end bare musikbranchen. Du har været inde på det. Det handler også om dit liv. Det er det, der danner baggrunden for det. Og du voksede op ude på Djursland i et lille landbrug.
Kan du fortælle lidt om det? Ja, altså min far var jo landmand, og han var født på den gård, som hed Godthåb, ude ved Tøstrup, Nemtofte, og for ham var det jo verden. Han var meget ked af at skulle væk fra gården. Bare han skulle mere end 30 kilometer væk fra gården, så havde han det dårligt. Og han var vel, hvad man i dag betegner som en hjemmefødning. Han havde det bare så godt, og han havde hjulpet sin far på gården, og han forventede selvfølgelig, at jeg som den ældste søn skulle både hjælpe på gården med alle de ting, som man laver på sådan en gård, og han forventede dybest set også, at jeg nok kunne være emne til at overtage gården på et tidspunkt. Men altså intet kunne være mere forkert end det. Altså jeg havde ikke så meget, så bare en lille gran af interesse for landbrug overhovedet. Jeg synes på godt dansk, det var rigtig, rigtig træls, det man lavede på en gård. Altså for eksempel sådan noget som i gamle dage, der tyndede man jo roer. Altså sådan en kæmpe stor areal med række op og række ned. Det var i min optik, min drengeoptik, var jo fuldstændig uoverskuelig. Og så skulle man da endda over den, altså man skulle både udtynde dem, og så skulle man rense dem, og rense dem 2 gange faktisk. Det var det mest drøje, irriterende arbejde. Jeg hader gentagelser. Jeg hader alt, hvad der er trivielt arbejde. Altså, jeg elsker at være i bevægelse, så derfor så passede det bare så dårligt. Jeg havde den der fornemmelse af, okay, når en gang om en måned eller sådan noget, vi så er igennem den her roemark, så tænkte jeg bare på, jamen min far, han kunne jo ikke undgå at så et nyt stykke næste år, og så kunne jeg begynde forfra. Jeg tænkte, det holder aldrig nogensinde op. Og jeg storkedede mig og tænkte, jeg spilder simpelthen min tid i det her. Og det var derfor, jeg i den periode bare havde én tanke, jeg skal væk herfra. Og var der andre børn, der kunne tage over i så fald, at du valgte at sige nej? Ja, det var der. Jeg har en lillebror, der er 10 år yngre end mig selv, og han elskede det miljø ude på gården. Han har faktisk også gården i dag. Så det var jo rigtig godt på den måde. Han kan ikke leve af landbrug på nogen måder. Det kan man ikke på så små landbrug i dag. Men altså, han kunne godt lide at være derude, og kan lide at være derude. Han har så lavet en maskinfabrik i stedet for. Godt for ham, men det er slet ikke noget for mig. Altså, det var alt for stillestående for mig. Og så var du jo så heldig, at der kom en dreng fra København, ja, det kaldte de ham i hvert fald, københavneren, som åbnede din horisont for noget andet. Ja, men det kommer så jo af, at det miljø, der var i den her lille bitte landsby Tøstrup og deromkring, og alt det og miljøet omkring skolen i Nemtofte, havde det rigtig dårligt med. Altså jeg synes, det var simpelthen middelmådighed. Jeg kendte ikke det ord dengang. Jeg vidste heller ikke, hvad alternativet var, men jeg trivedes simpelthen ikke i det. Og jeg var en evig Rasmus modsat, der altid skulle noget andet end det flertallet ville. Og det eneste, der dybest set interesserede mig, det var musik. Og det var noget, der var kommet fra altså helt den pure barndom, den interesse. Og så kommer Sten fra Ugerløse, men det var der ikke nogen på egnen, der tænkte på for ham. For alle derude, hvor jeg kom fra, så var han københavner, for han snakkede københavnsk, som han sagde. Og det var noget underligt noget, det var blevet betragtet som noget arrogant noget. Men jeg synes, han var spændende, han var eksotisk, han bragte noget ind, som vi ikke havde i forvejen, og han var drøn musikinteresseret. Og det åbnede en helt nyt univers for mig, fordi han var ikke til det der meget flade pop, selvom vi godt nok startede med Bee Gees, okay. Men han blev meget hurtigt sporet ind på Moody Blues, Pink Floyd og naturligvis Beatles osv. Og der fangede jeg altså big time, og det åbnede et helt nyt univers for mig. Jeg blev simpelthen slugt fuldstændig ind i det. Aften efter aften sad vi på hans lille værelse og lyttede og dissekerede sangene. Han oversatte teksterne, fordi jeg var jo ikke så gammel, så jeg havde ikke rigtig sådan styr på det engelsk. Men der var ikke så meget, så bare et enkelt vers, vi ikke havde dissekeret, når han havde fået en ny LP. Det var en verden, som jeg elskede, elskede.
Og det skal jo spilles på et eller andet som LP'er. Der var du så heldig, at dine forældre havde jo heldigvis en pladespiller. Ja, det var i barndommen. Ja. Virkelig min. Men havde du selv fået en på det tidspunkt? Nej, det havde jeg bestemt. Nej, det var i 3-4 års alderen, der havde de en pladespiller. Og dengang var det ikke unormalt, at en dreng på en 3-4 år kunne være alene hjemme, når forældrene skulle op til naboerne. Altså herregud, man havde jo fået at vide, at man skulle holde sig fra branddammen, og man skulle holde sig fra alkohol, når man skulle ikke spise guldregnen og sådan nogle ting. Så det var jo ikke noget problem at lade sit barn være alene hjemme. Og jeg elskede at være alene hjemme. Jeg elskede at gå i forbudte rum og rode i mystiske skuffer og alt muligt andet for at finde nye spændende ting. Og der fandt jeg nogle 78'ere, nogle plader, og jeg blev dybt forelsket i de der labels, som det hedder, altså de der etiketter, der var inde midt i pladerne. Der er noget magi her. Og så havde mine forældre sådan en radiogrammofon, en meget flot møbel faktisk, hvor der ligesom var en radio for oven, og så var der pladespiller i en skuffe for neden. Og så tænkte jeg, de passer sammen, det der med pladerne, og så pladespillerne, det passer sammen. Så jeg forsøgte at lægge en plade på, og forsøgte også at få den til at spille. Jeg var bare ikke så behændig dengang, så det første, der skete, det var, at jeg knækkede nålen, og så var den fest forbi, og så skyndte jeg mig at lukke igen, og sagde ikke noget til mine forældre. Jeg tror aldrig, de opdagede det. Fandt du ud af, hvad plade det var, du havde lagt på? Nej, det kan jeg ikke huske. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Men det vidste du heldigvis senere hen med Sten her. Betød det så også, at du begyndte at købe flere plader ind selv og begyndte at ændre smag? Ja, det gjorde jeg. Altså, det er klart, at den verden, han var med til at åbne for mig, gjorde jo, at jeg lyttede meget på, hvad skal man sige, det lidt mere avancerede musik, hvis man kunne sige det på den måde. Men jeg kunne nu stadigvæk godt lide hitlistemusikken. Altså, jeg kunne godt favne begge dele. Og det er egentlig i virkeligheden meget karakteristisk for mig. Jeg har aldrig nogensinde været såkaldt genresnop. Altså jeg har altid godt kunne lide både avanceret musik, altså avanceret rockmusik, lidt syret, tror jeg, man kan sige på dansk, ikke? Og så samtidig også høre hitlistemusik, som for eksempel Creedence og Sir Henry og alt muligt andet. Altså jeg elskede jo at forudsige hits, når der blev testet nye sange på Mylius og de andre værters hitlister. Altså det var virkelig seriøst for mig at sidde og lave de der lister og sige, okay, den går ind, den kommer aldrig ind, det er der ikke publikum til, det er der, og så videre. Det var en sport for mig, og det var ikke bare noget, jeg gjorde for sjov. Det var altså i min verden var det fuldstændig blodig alvor. Det skulle jeg bare Jeg måtte ikke ramme ved siden af. Og det var kun dig selv, du stod til regnskab for, eller var det sådan, så Sten eller andre så det også? Nej, altså Sten interesserede sig ikke for hitlistemusik. Det var den anden verden, men det gjorde, altså jeg havde en avistur, og jeg var en af de første på Djursland, tror jeg, der havde forgængeren for en Ghetto Blaster, en radiorekorder, som det hed. Det var simpelthen det første, hvor der var radio i den ene ende, og så kassettebåndoptager i den anden ende, og den havde jeg sammen med aviserne på bagagebæreren, og jeg spillede simpelthen musik på cyklen, og alle, der havde aviser, de vidste, hvornår avisen den kom, for det kunne de simpelthen høre. Og holdt batterierne til en hel tur? Ja, det passede så rigtig fint. Hvad lyttede man ellers på dengang? Altså, fordi når vi sådan sidder i dag, så synes vi jo bare, at vi altid har lyttet på streaming og sådan ting. Men hvad havde man af ting at lytte på dengang, når du siger hitlister? Havde man en radio i hvert rum, eller stod der kun ind i stuen, hvor man samledes for at lytte, indtil du fik din radio med kassettebåndspiller? Ja, nej, altså før jeg fik den der radiorekorder, der havde jeg faktisk en transistorradio. En National, kan jeg da huske. Det er det National Panasonic, tror jeg nok, den hed. Og der lyttede jeg rigtig meget. Altså det var den, jeg havde med, før jeg fik min radiorekorder på bagagebæreren. Og det lyttede man meget til der. Så det var egentlig mediet på det tidspunkt, indtil jeg så fik lov at begynde at købe indspillede kassettebånd. Og så det holdt så hurtigt op, fordi da jeg så kom på efterskole, så var det jo vinyl. Ja, og der kan vi jo godt sige til de unge mennesker, der eventuelt sidder og kigger med, altså dengang, så måtte man indrette sig efter, når Jørgen de Mylius gik på. Det var ikke sådan, at man bare lige kunne tage ham lidt senere, medmindre man havde en båndoptager. Nej, sådan var det bare. Altså det var, og mange gange så sad man jo og prøvede at lave sin egen playlister, hvis man kan sige det på den måde. Altså hvor man skulle prøve at få optaget sangene, fordi man ikke havde råd til at købe dem selv. Og så skulle man undgå Jørgen Mylius' speak. Den tror jeg var karakteristisk for rigtig, rigtig mange unge dengang. Det var jeg også. Altså jeg optog alle nye sange. Alle dem, der blev testet på hitlisten, dem optog jeg simpelthen, fordi dem skulle jeg bare høre, så jeg kunne vurdere, om de ville komme ind på hitlisten.
Og lykkedes det så dig og Sten dengang at få de andre i ungdommen på Djursland med på noderne, når det kom til musik? Eller var det jer to, der kørte alene? Slet ikke. Altså, det smittede slet ikke af. De var udelukkende til den. Alle de andre, de var til det der meget flade pop der. Og, altså, jo mere kommercielt, jo bedre var det. Ikke? Og det synes de, det var fint. Så kunne de lave fest i forsamlingshuset og alt muligt andet. Det var slet ikke noget for os. Du kom på efterskole. Hvorfor? Jamen netop fordi jeg var så utilpasset ude på den her bondegård og i landsbyen og i skolen i øvrigt også, så vidste jeg bare, altså jeg skulle bare væk fra den gård. Altså virkelig, det havde jeg vidst i nogle år, inden det faktisk skete. Og så på et tidspunkt, så hørte jeg om efterskolerne, og så bestilte jeg brochurer fra en efterskole. Det var så Frisenborg, egnens ungdomsskole, som den hed dengang, i Hammel. For det første havde jeg aldrig nogensinde været i Hammel, og for det andet, så virkede det også, som om det var langt væk. Men det gjorde ikke noget. Det var faktisk, jo længere væk, jo bedre. Jeg var kun 14 år, og jeg kom så på efterskole i 1971 på den der efterskole, og jeg kom aldrig hjem igen. Altså, jeg vidste, at jeg ville helt aldrig hjem igen, fordi da jeg ligesom blev opslugt af det der efterskolemiljø, og ikke mindst musikken på efterskolen, hvor rigtig mange spillede selv, så vidste jeg godt, at jeg skulle ikke tilbage igen. Og man kan sige, at dig og Hammel, I fik et langt forhold. Det kan man roligt sige. Det blev til 22 år. Jeg blev simpelthen hængende i den skønne by, som jeg har ekstremt mange gode ting at sige om, fordi det viser sig at være sådan en meget pioneragtig by, hvor alle var med, hvis man fik en god idé, så bakkede de bare op. Der er et enormt sammenhold, eller var et enormt sammenhold i den by på det tidspunkt. Så da jeg var færdig på efterskole, med mit efterskoleliv, der blev jeg simpelthen i byen, og netop fordi jeg havde i en erhvervspraktiksituation, der havde jeg selv fundet, egentlig så var jeg, altså der var erhvervspraktik var jo sådan, at hvis man havde nogle ønsker, så skulle det godkendes af arbejdsformidlingen. Og jeg havde skrevet lydtekniker på mit ønskekort, men en arbejdsformidling, det vidste ikke, hvad det var. Jeg troede jo, jeg skulle ind og sidde ved en stor pult på Aarhus Teater eller i et musikstudie, men de troede, det var noget med radiomekaniker, så jeg blev sendt ned i sådan en kælderreparatør radioværksted i Hammel, og det skulle jeg bare slet ikke. Jeg kunne ikke se mig selv med en loddekold. Det var helt forkert. Så jeg skaffede mig selv fik lov til at efterskolen og skaffe mig min egen erhvervspraktiksted, og det var i en pladebar, en stor pladebar i den lokale ekspertbutik. Og der var der en chef, som simpelthen gav mig fuldstændig frie hænder til at bestille de ting hjem, jeg mærkede, der var efterspørgsel på. Og det var jo utroligt, at man som sådan en efterskoleknægt kunne få lov til det. Men han kunne jo mærke, at passionen var ekstremt stor hos mig. Og ret hurtigt kom jeg i kontakt med byens unge, som kom og snakkede musik med mig dagen lang. Jeg elskede det liv og tænkte, så gamle ven, nu er du simpelthen kommet på rette hylde her. Og det endte du faktisk ud i, du fik job der senere hen? Det gjorde jeg. Blev udlært der. Fik job som bestyrer af en afdeling i firmaet, som jeg lavede om til ren pladeforretning. Det har tidligere været blandet med radio og tv og så plader, men radio og tv interesserer mig simpelthen ikke. Det er musikken. Og senere så startede jeg som en egen pladeforretning i Hammel, så det var et spændende eventyr. Ja, fordi ejeren havde jo faktisk 2 butikker i byen på det tidspunkt, ikke? Og så sker det ulykkeligt, at han vælger at sælge. Ja, han sælger butikken, og der kommer en ny chef, som jeg ikke lige svingede med. Og så synes jeg bare, så var jeg nødt til at skulle væk. Og det var ikke særlig pænt, men jeg startede simpelthen en forretning skråt over for hans hovedbutik, så jeg blev en meget kraftig konkurrent til hans butik. Og der var også nogle overraskelser for dit eget vedkommende, når man sådan starter op for sig selv og tænker, nu kører det bare, så kører det ikke nødvendigvis. Nej, det gør det jo ikke. Altså, det er selvfølgelig en gambling. Jeg vidste jo godt, at det ville være hårdt at starte sådan en forretning der. Og jeg var i mellemtiden blevet gift med den skønneste kvinde fra Færøerne, og hun snakkede selvfølgelig mere om det nu går an at gøre det her og satse hele butikken på det her. Vi har lige købt hus sammen. Og jeg sagde, at vi kan lige så godt se det i øjnene. Altså, hvis vi vælger at gå ind i det her, så kan det meget vel være, at vi skal sælge huset igen, for det er hårdt at starte sådan noget herop.
Men det var hun med på. Jeg vidste så også, at hvis det skulle komme til at løbe rundt, så var jeg nødt til at virkelig videreudvikle det at spille som deskjockey. Så jeg spillede hver torsdag, fredag og lørdag, samtidig med at jeg passede min egen butik. Og der var altid regnskabsarbejde i weekenden. Så det var vanvittigt hårdt, men det var også sjovt at bygge sådan noget op. Og det lykkedes faktisk at bygge en rigtig fornuftig forretning op. Og lige du siger DJ, så kan vi lige indskyde. Man kan læse mere i bogen jo, og få den uddybet. Men at du faktisk også stillede op i DM i DJ, og du vandt den lokale konkurrence og var op mod nogle heftige konkurrenter. Ja, det var jeg. Det var på et tidspunkt i semifinalen, hvor jeg oppe imod den berømte Thomas Myggen, som vi havde også arbejdet sammen. Han har spillet sammen med mig og så videre. Men pludselig var vi konkurrenter, det var 1979. Og vi vidste godt, da vi så hinanden, at da vi opdagede, at vi var op imod hinanden, så det bliver en kamp mellem os to. Og det blev det også. Og det var bare brandhårdt. Men lige den aften trak jeg det længste strå. Og den der DJ-verden var jo noget, du virkelig var begejstret for, og det var en tid med fart over feltet, kan man i hvert fald læse sig frem til her i bogen. Men du vælger også at droppe den igen. Hvorfor? Jamen, det er primært fordi det er så hårdt og opslidende et arbejde at være så meget på og være så meget ude. Og jeg havde så stiftet familie i mellemtiden, og jeg kunne godt mærke, at når jeg nu havde gjort det, så blev jeg også nødt til at være der for familien. Og når jeg så samtidig havde vanvittigt travlt i butikken, så var jeg nødt til at drosle ned på det. Men jeg droslede nu ikke ned lige med det samme. Det var faktisk lidt senere, jeg lukkede det helt ned. Men alting har sin tid, og jeg er, som jeg sagde før, jeg er et menneske, der altid er i bevægelse. Jeg kan ikke, lige så snart noget det begynder at blive trivielt for mig, så skal jeg finde en ny bane. Og jeg kunne mærke, at når jeg sad og skulle til afsted ud og spille sådan en lørdag eftermiddag, nu nærmer det sig, nu skal jeg til afsted, så kunne man mærke, at jeg fik sådan lidt et stikken i maven. Jeg begyndte at miste lysten til det. Og så skal man holde op, fordi så er man ikke god mere. Hvis man skal være en god diskjockey og virkelig skabe nogle gode fester, så skal man eddermame være totalt op på stikkerne og være i kontakt med publikum. Og det kunne jeg mærke. Jeg vil ikke sige, at det var svært, men det blev mere og mere ligegyldigt for mig. Og så skal man stoppe. Og det gjorde du. Det gjorde jeg. Der var også en anden ting, du stoppede med, ikke på samme tidspunkt, men senere. Det var butikken i Hammel, fordi lige pludselig fandt du ud af, at der var måske et job ledigt inden for pladebranchen. Ja, jeg fik jo besøg i min butik af repræsentanter, som det hed dengang, fra pladeselskaberne. Det var folk, der kom og fortalte om alle de her fantastiske nyheder, de havde på de respektive pladeselskaber. Og netop fra et pladeselskab, det hed Polygram, det hedder det ikke mere, det hedder Universal i dag, der kom der et menneske, som jeg faktisk blev rigtig, rigtig gode venner med, som hedder Hans Erik Nielsen, som jeg nævner i min bog. Og han kommer altid til mig sidst på dagen, fordi så kunne vi sidde hele aften og diskutere musik, og jeg var jo ungkarl på det tidspunkt. Så det gjorde vi bare. Han præsenterede mig blandt andet for Dire Straits i 77, tror jeg det var, og det var en stor åbenbaring for mig, og så tænkte jeg, hold kæft, det kunne jeg faktisk godt tænke mig at komme ind på sådan et pladeselskab. Og da jeg så opdager, at der er en stilling ledig som sælger for det selskab i et bestemt område, så ringer jeg til ham og siger, at det kunne jeg godt tænke mig at søge det job der. Og han kunne så fortælle mig, at det var alt for sent, fordi de skulle allerede have samtaler med tror jeg, 10 kandidater næste morgen klokken 9. Og så sagde han, det kan du ikke skyde mig ind før, jeg er tidligere op, så jeg kan godt komme klokken 8. Det var inde på Royal Hotel i Aarhus. Nej, det ville overhovedet kunne der ikke være tale om, og i øvrigt så ville jeg overhovedet ikke have dig ind, fordi jeg ville ikke så dumme på pladeselskabet, at vi tager en af vores gode forhandlere, så mangler der jo en god forhandler. Så hold op, jeg sælger der butikken, og så kører den der videre. Og så endte det som, at jeg blev skudt ind der klokken 8, og så blev jeg ansat på pladeselskabet. Og det var fantastisk. Det var en ny verden for mig, og jeg nev mig selv i armen og tænkte, jamen jeg går fra noget, der var rigtig, rigtig spændende butikken, til noget, der bare er endnu mere spændende og vildt fascinerende. Hvor kom du til at tage rundt henad så? Jeg kom rundt i Nordjylland i starten, fra og med Aarhus, Randers og så helt op til Skagen. Det var det første område. Så du har kendskab til enhver by i det område, må man sige? Det har jeg. Ja. Det har jeg. Jeg har det hele tiden altid været meget rundt i Danmark, og elsker at være rundt i Danmark. Jeg synes ikke, der er noget, der er for stort, og ikke noget, der er for småt. Men du skal videre i dit liv jo.
det der med at køre rundt og sælge musik. Der skal nye udfordringer til, eller hvad er grunden til, at du lægger billet ind på, at du egentlig godt kunne tænke dig at arbejde lidt med forskellige bands som en? Det lægger jeg egentlig ikke billet ind på. Men det kommer ligesom af sig selv, fordi vi sidder på sådan et pladeselskab, så sidder vi jo mange gange i sådan nogle møder, hvor vi diskuterer, hvad skal vi, altså er det den rigtige retning, vi går, skal vi lave nogle nye strategier osv. Ret hurtigt blev jeg budt indenfor på de møder, fordi jeg kæftede jo hele tiden op om at synes jo, jeg var så forfærdelig klog. Og så sad jeg jo også og kritiserede rigtig meget, at det danske musikpladeselskabet stod med. Og ærligt talt, eller havde stået med, fordi de har jo haft navne som Tøsedrengen, Rock Casino, News og Sneakers osv., men den ære var ved at være forbi. Og jeg synes, man overså den folkelige del af musikken, ikke mindst den del, som måske kom lidt fra provinsen. Og i og med, at jeg jo selv var en del af provinsen, så havde jeg måske et blik for det. Og det sad jeg jo og råbte op om. Og så på et tidspunkt, så sker der det, at en dag jeg er ude at køre, så ligger der en besked hos en forhandler, det var før mobiltelefonens tid, at jeg skulle kontakte Hans Erik Nielsen. Og så får jeg så omsider fat i ham, og så siger han, at jeg er sammen med direktør Stefan Fryland, som jo havde ansat mig i Jylland og tale med nogle forskellige store grossister. Men jeg vil gerne lige tale med dig. Jeg tænkte, Gud, og nu skal jeg fyres. Nu har jeg simpelthen bare kæftet for meget op. Men der var ikke noget at gøre. Altså, jeg måtte jo, hvor tror du, vi kan mødes henne? Kender du et sted, der kunne være godt at mødes sådan her i området? Så slænger jeg ud. Jamen, Koldrup Møllekro ved Hasten. Det er nok godt nok. Og der mødes vi så. Og så kommer de ind med et smørret grin, kunne jeg godt se. Og så siger de, ved du hvad, nu gider vi simpelthen ikke høre på mere af dit brokken over vores repertoire. Nu kan du bare lave det selv. Og pludselig var jeg repertoirechef på de danske produktioner på Polygram, på Danmarks største pladeselskab. Det var stort. Jeg fik også ansvaret for det, der hedder bagkataloget, altså de indspilninger, de har lavet igennem de sidste 30-40 år, og holde liv i dem også. Så det var jo bare, nu tog jeg bare et trin opad igen på min, altså hvad skal man sige, min fascination af musikken, altså det, som jeg brændte for, altså det, der mit hjerte bankede for. Jeg synes bare, at jeg var jordens heldigste mand. Det må jeg sige. Man kan jo sige, at du indirekte lader en billet ind ved netop at kæfte op hver gang for at fortælle, hvad du egentlig mente. Ja, det er rigtigt. Og hvordan var det så at være repertoirechef? Altså var det sådan, så du også tog rollen som A&R omkring produktionerne, eller hvordan fungerede det? Det gjorde jeg. Og jeg var jo fuldstændig grøn, for jeg vidste jo reelt ikke, hvad jeg talte om. Men jeg tænkte, altså det er learning by doing. Altså netop når man ikke har en stor universitetsuddannelse og alt muligt andet, så er man nødt til at lære det på den hårde måde. Og en af de første, seriøse artister, jeg signede, som det hedder, altså skrev kontrakt med, det var Lars Lilholts band. Og vi skulle lave en plade, som så kom til at hedde I en sommernat. Jeg tænkte, jeg må være mest mulig i studiet. Jeg må simpelthen lære alt muligt, hvad jeg kan. Og det at lave en pladekontrakt, det vidste jeg jo heller ikke noget om. Så jeg var nødt til bare, der var heller ikke nogen, der ville hjælpe mig. Sådan var det bare dengang. Der var ikke en juridisk afdeling, der kunne hjælpe med det formelle? Nej. Jeg måtte bare i gang. Der var heller ikke nogen computer eller noget som helst, så man skulle jo bare skrive det hele selv, og så kunne man så få en sekretær til at skrive det rent, som det var dengang. Og jeg var nede og kigge i de kontrakter, som Johnny Reimer har lavet med forskellige artister, Savage Rose og Knacks og alt muligt andet. Nå, okay, på den måde. Jamen, det tror jeg kan gøre bedre, og det er fair, hvis jeg gør sådan og sådan, og hvis de får de og de betingelser, så bliver de sikkert glade for mig, og så vil de nok blive hos mig noget længere tid osv. Det var sådan, tankegangen var dengang. Men det var altså det at lære det på den måde, det var ved at gøre det. Og jeg havde det bare så godt med det. Jeg synes, det var fantastisk, og ret hurtigt lærte jeg jo hele metieren. Og at det blev Lars Lilholt, der var jo heller ingen tilfældighed, kan man sige. Han var jo på en eller anden måde meget tæt på der, hvor du selv befandt dig og havde befundet dig i mange år. Ja, altså han havde boet i nogle år. Han kommer jo egentlig oprindeligt fra Aalborg, men han havde læst på et seminarie i Silkeborg, og han boede så i noget, der hed Røgen Brus, som det hed. Det var en nedlagt brugsforretning, som lå i en by, der hed Røgen, lige uden for Hammel. Så jeg har set Lars ret ofte. Så det var sådan ligesom, okay, altså jeg har været til en del af hans koncerter. Det passede rigtig, rigtig fint for mig, da jeg
fik fat i en demo, han havde lavet, hvor han havde indspillet nogle sange med sin akustiske guitar. Så tænkte det er en god start, det her. Og hvordan gik det så med Lars Lilholt sluttet til det første album, som du havde forventet? Ja, altså han havde jo ikke rigtig været i nærheden af at sælge 10.000 albums nogensinde før. Og det album, vi lavede sammen, det solgte jo faktisk næsten i et hug 35.000. Så det var jo faktisk en succes, men det var jo fordi, der var et hit derpå. Og det er jo det, der er vigtigt, når man laver et album. Det er, at der er et hit, som vil blive spillet i radioen. Det hit, det hedder Dansen går. Og det var faktisk første gang, jeg forudsagde et hit. Jeg var ikke et sekund i tvivl om, at det var det nummer, der skulle sælge det album der. Og det holdt stik. Og hvordan forudsiger man et hit? Det gør jeg. Det er nok forskelligt fra person til person. For mig handlede det om intuition. Jeg har altid troet på intuitionen, og jeg har aldrig troet på facitlisten. Jeg har altid kunnet mærke på min, jeg ved godt, at mange der kalder det en mavefornemmelse, det er også okay, det kan vi sagtens gøre, men jeg har altid kunnet mærke på min intuition, det her, det ved jeg, at der er rigtig, rigtig mange af de mennesker, jeg kan se for mig, altså det er sådan nogle ansigter, jeg kan se, nogle bestemte typer, det vil de synes om det her nummer her. Er det noget, du har fra, da du stod bag pulten som DJ, hvor du kunne se, hvilke typer numre var det, at folk de reagerede på i forskellige situationer? Det var dels for pulten, altså når jeg stod over for et publikum. Altså jeg vidste jo, at succeskriteriet for en DJ, det er at have så mange mennesker på dansegulvet som overhovedet muligt. Intet mindre. Sådan er det bare. Og jeg vidste jo godt, hvilke greb jeg skulle hive i, og hvilke sange jeg skulle hive i, der virkede. Jeg vidste, hvilke rytmer og så videre det handlede om, der fik folk ud på dansegulvet. Det var den ene ting. Den anden ting, det var, at i de år, jeg var i pladeforretninger, der lærte jeg jo lynhurtigt, at lige så snart der kom en type ind af døren, som jeg ikke nødvendigvis kendte, så kunne jeg se på vedkommende, hvilken type musik man kunne forestille sig at præsentere. Og så morede jeg mig tit med, men for det var jo blodig alvor. Men hvis jeg for eksempel havde en, jeg kendte, der stod i butikken i forvejen, så sagde jeg, nu skal du bare se, hvad der sker her. Så satte jeg en plade på grammofonen, der lød over højtaleren, og så gik der 10 minutter, så spørger vedkommende, hvad er det, du spiller? Og så var vi i gang med en dialog, og så var der jo ikke langt til at sælge en stak plader til vedkommende. Ja, det er en god måde at gøre det på. Men Jof, man tager vel også fejl en gang imellem? Man kan vel ikke altid forudsige et hit? Nej, og det jeg ligesom slår sig lyd for på bogen, det er i bogen, altså meget af omdrejningspunktet i bogen, det er jo intuitionen. Men hvis jeg følger min intuition, det viser sig ret hurtigt, hvis jeg fulgte min intuition, og udelukkende gik efter det, intuitionen sagde, var 100%, så blev det altid et hit. Hvis jeg gik efter noget, hvor jeg tænkte, det er nok godt nok det her, 98% er det nok, så blev det altid en fiasko. Og det hænger sammen med, at når man tror på noget, når jeg tror på noget, så går jeg 100% efter. Jeg var fuldstændig ligeglad med, om jeg skulle arbejde i døgndrift, for nu kunne jeg mærke, at det her, det kommer til at virke. Og så kommer det til at virke. Og sådan tror jeg, at alle har det, hvis de tør tro på deres intuition. Og det er faktisk meget det, bogen den handler om. Det er tro, altså find din intuition og tro 100% på den og gå hele vejen. Og jeg siger også i bogen, at tvivlen er din bedste ven, indtil du har besluttet dig, så bliver det din værste fjende. Altså forstået på den måde, du må godt famle, du må godt rode rundt i det osv., men når du har truffet din beslutning, kan mærke på din intuition, nu er den der, så må du aldrig nogensinde vente og kigge bagud. Så skal du kun kigge fremad og tro på, at du har truffet den rigtige beslutning. Og nu sidder seerne så og tænker, dem der ikke har læst bogen, for det kan ikke nu for den lige udkom. Så jamen, det betyder jo sådan set, at Jof, da han havde været et års tid eller to på Polygram, så lavede han kun hits, og den ene succesfulde udgivelse efter den anden, fordi her har vi jo formlen. Men det gør man jo ikke nødvendigvis. Nej, men hvad er det, der går galt? Jeg vil faktisk lige gå lidt tilbage. Altså i starten var der faktisk kun succeser, men der var også ting, som tog længere tid end måske sådan et stort pladeselskab
synes var rimeligt. Altså, jeg signer som sagt Lars Lilholt, men jeg signer også en anden jysk artist, som jeg kendte i forvejen, som hedder Allan Olsen, og jeg var meget, meget begejstret for hans sange. Men det tog meget lang tid, fordi det er ikke, altså det Allan laver er ikke så traditionelt kommercielt. Og det fik jeg hug for på pladeselskabet, fordi der var jo nogen, der skulle sidde og bevilge budgetter og så videre for mig. Og de første plader, de løb simpelthen ikke rundt, fordi det var kompliceret at arbejde med den kunst, meget skabende kunst, som Allan altid har stået for. Og det er jo en del af det, at være sådan en som mig. Det er jo, at der er noget, der tager længere tid. Jo, selvfølgelig tager man fejl. Men det er næsten altid, når man ikke har mærket de der 100% i intuitionen, men troet alligevel, det går nok med de 98 eller 99%, så er det går galt. Af den simple årsag, at man kommer i tvivl, og man tror ikke selv 100% på det, og så er det går galt. Og vi er jo kun mennesker, forstået på den måde, at der er også andre ting, der påvirker os i vores bedømmelser, når vi sidder her med en artist. Så kan det godt være, at man selvom man kun er 98% sikker, og man godt ved, at 98% ikke er nok, så går man alligevel videre, fordi man tror, man kan påvirke det på en eller anden måde, så vi når op på de 100%, fordi artisten er måske i orden, men man skal sådan set bare lige sørge for at få udviklet det repertoire, der skal på det næste album, og valge de rigtige numre ud og få det gjort rigtigt, altså hvert nummer, ikke? Eller indspillet korrekt, det lyder vanvittigt skråsikkert af mig, men det fungerede faktisk ikke på den måde for mig. Altså, hvis jeg havde lavet en plade, hvor jeg var gået på de 98%, så kom jeg ud af den aftale. Jeg vidste, at jeg skulle bruge min tid på det, jeg troede 100% på. Til gengæld, så var der intet, der kunne stoppe mig. Også selvom jeg fik meget modspil, og mange skæld ud, og mange, der sagde, du er bindegal. Så vidste jeg bare, at de kan bare flytte sig, kan de, fordi det her det bliver et kæmpe hit. Og det blev det altid, hvis den var 100%. Og Jof, du får god succes på Polygram, så stor succes, at man andre steder i landet lægger mærke til det i hvert fald. For en dag, der får du et opkald, eller bliver i hvert fald kontaktet af et par jyske brødre. Ja, det gør jeg. Det er 2 brødrene Bak, Benny og Werner Bak. Og de siger, at de havde solgt deres store selskab Elab, og de vil gerne bygge et nyt, rent dansk selskab op. Og årsagen til, at jeg sagde ja til at tage et møde på Hotel Hvidehus i Aalborg, det var simpelthen fordi, der var en mørk side ved det at være ansat på Polygram. Det var, at det var et multinationalt selskab, og temmelig mange af beslutningerne blev truffet i London. Og det vil sige, at det ene år, så skulle man satse meget på dansk musik, og det næste øjeblik, der skulle man skrue ned for det, fordi så var det bedre at sælge noget Def Leppard og noget Bon Jovi osv. Og det var sådan lidt, altså det gav sådan. Altså, det kunne godt være irriterende for mig, fordi for mig handlede det jo kun om dansk musik. Det var det eneste, der var interessant for mig. Så derfor så tænkte jeg, den der slængerkurs er jeg ikke så vild med. Og det at komme til at arbejde på et dansk selskab, hvor man kunne træffe en beslutning om formiddagen og udføre den om eftermiddagen, tænkte wow, det kunne jeg godt tænke mig. Så derfor så endte det med, at jeg sagde ja til at blive repertoiremand, eller faktisk chef for den danske musik på det, der så kom til at hedde CMC. Jeg tænker, der må også ligge andre ting i sådan en beslutning, fordi Polygram var jo meget arbejde i København, selvom du selvfølgelig kunne få lov til at arbejde hjemmefra på visse tider. Det med at flytte Biksen til Jylland, havde jeg sagt, gav vel også mere frihed i forhold til at se kone og dine 2 piger? Nej, det gjorde jeg ikke. Nå. Det gjorde det ikke, for jeg boede jo i Hammel på det tidspunkt. Og de insisterede på, at det foretagende, vi skulle starte sammen, det skulle ligge i Nordjylland. Det lå i starten i Aalborg og flyttede Gud hjælp mig til Pandrup. Der er ikke noget hverken Pandrup eller omegn, men det æder med mig langt fra Hammel, og især inden der var motorvej udenom Hobro. Så nej, det blev desværre til mange overnatninger på kontoret, fordi jeg orkede ikke at køre så meget. Det var først, da jeg så flyttede til Nordjylland, så kunne det så blive. Ja, så gik de med til det, fordi de ville gerne sælge mere til dig, eller hvad? Ja, så gik de med til det. Men mine børn var det virkelig, virkelig hårdt for. Det var de ikke begejstrede for. Jeg også skulle til at skifte skole og sådan ting. Ikke? Ja, men de var glade for at være i Hammel, og de var glade for at komme til Aarhus. Og hvordan gik det så med de her 2 jyske brødre? Du kastede dig ud i det. Var der nogle artister, du kunne tage med dig over? Ja, jeg var jo så uforskammet, fordi der var jo nu, Polygram havde jo glemt at skrive konkurrenceklausulen med mig, så jeg tog simpelthen samtlige artister med over til CMC. Det var ikke specielt velset på Polygram, og det var jo også
faktisk også ret stygt at gøre det, men altså, that's life. Er du blevet tilgivet sidenhen? Ja, i den grad. Altså, Stefan Fryland, min chef, og der var direktør for Polygram, endte med at blive en af mine allerbedste venner, og salgschefen, før nævnte Hans Erik Nielsen, er i dag en af mine allerbedste venner, og jo, selvfølgelig, tiden læger alle sår, og selvfølgelig bliver vi gode venner igen. Og de kunstnere, du tog med, vi har hørt om Lilholt, vi har hørt om Allan Olsen. Ja. Hvem var det ellers? Jamen, så var der jo en pige, som jeg havde signet, som også rigtig mange sagde, du er bindegal. Altså, det var Lene Siel. Men jeg kunne bare høre, at hun havde et kæmpestort potentiale rent sangmæssigt. Hun havde en god approach, og var på mange måder et spændende menneske, men ret atypisk for de andre to, fordi hun skrev ikke selv. Og det vil sige, at vi skulle finde sangene udefra. Og det tog faktisk en rum tid at finde det rigtige repertoire til hende. Og det endte med, at jeg begyndte at interessere mig lidt for den lettere klassiske musik, altså Mozart, Shostakovich og den der genre der, og begyndte at finde klassiske temaer, som var velkendt for et stort flertal af publikum, og så simpelthen få skrevet tekster til det. Og det var det sammen med, for eksempel var der jo en film for mange år siden, der hed Tornfugle. Og der fik vi lov til helt mirakuløst nærmest at sætte tekst til det instrumentale tema, der altid indledte afsnittene i den serie der. Det blev til et nummer, der hed Fuglene, som blev hendes store hit. Og der begyndte vi ligesom at bane vejen for hendes ret store succes. Altså faktisk nåede vi at sælge omkring 1 million plader sammen. Det var flot. Det er det. Ja. Ja. Og hvordan var samarbejdet så med de her to brødre her? Altså, havde du helt frie hænder til at gøre det, som du mente var rigtigt? Eller skulle det altid klires af, og måtte du nogle gange give dig selv i det her samarbejde? Eller havde du frie tøjler? Ej, jeg synes, jeg fik meget frie tøjler. De troede på mig, og ellers havde de nok heller ikke kontaktet mig i sin tid. Altså, de gav mig faktisk ret lang line. Det, jeg troede på, det troede de også på. Det må jeg sige. Altså, selvfølgelig diskuterede vi nogle ting. Det gør man i en kreativ virksomhed. Selvfølgelig diskuterer man stil og repertoire, og hvor mange penge skal vi bruge på de forskellige ting. Naturligvis. Og de opdagede også, at jeg var lidt en rebel, som jo altid havde modsatrettede mening om alting. Men det tog de faktisk. Det at arbejde sammen med de to brødre, det var helt fantastisk faktisk. Og hvis du skulle lige kort sådan hive et par af de samarbejder op, som du har i den periode, for det bliver jo sådan on-off samarbejde, mest med de her to brødre igennem en stor del af din karriere inden for musikbranchen, fra dag af i hvert fald. I første omgang både Benny og Werner, og sidenhen Benny Bach, og Michael Rito kommer så ind i spillet. Men hvis du sådan kigger på den periode, du har haft, altså er der nogen, du lige vil fremhæve af kunstnere, meget gerne østjyske kunstnere, det kan vi jo godt lide her i Østjylland, hvor du vil sige, at det er nogle samarbejder, som betød meget for dig? Ja, det kan jeg sagtens sige. Faktisk var det sådan, at Benny og Werner havde i forvejen en aftale med Bamse, og han var hos dem, men da han så opdagede, at jeg var midtjyde og meget Aarhus-orienteret, så synes jeg, det var spændende at komme til at arbejde med mig. Og vi lavede sådan lidt Bamses venner-plader, og det gjorde vi. Jeg prøvede sådan ligesom, det er typisk mig, altså jeg kan ikke bare fortsætte noget, nogen har lagt ud, nogle spor, nogen har lagt ud, så jeg begyndte at sige, at jeg vil gerne have en lidt mere moderne producer. Så i stedet for de producer, han har arbejdet med før, så vil jeg gerne have Jan Sivertsen, som jo havde været trommeslager i Tøsedrengene, til at producere de næste plade. Det var han selvfølgelig lidt, hvorfor nu det? Men det var det, prøve at finde ikke en ny lyd, men en anderledes, lidt mere forfriskende lyd. Og det begyndte vi at arbejde med i en del år. Udgav vi både Bamses Venner-album, men også Bamses soloalbums. Og det var jo sådan det var sådan noget, der bare groede simpelthen. Og hvad var det første Bamses Venner-album, du var inde over? Det var jeg kan faktisk ikke huske, hvilket album med Bamses Venner, men jeg kan huske, jeg tror faktisk, det første album, jeg lavede med ham, altså helt forbundet af, det var en soloplade, det hed Lidt for mig selv, hed den. Og det var med i Kongens Have for eksempel, og blev jo et pænt hit, må man sige. Ja, og sidenhen var du også manden, der sørgede for, at vores kære Bamse fra Aarhus, han sang på engelsk, og det var ikke en let opgave. Nej, det var det ikke.
En dag, så havde Benny og jeg, vi havde givet Flemming et gavekort i forbindelse med jeg tror det var i forbindelse med hans 50-års fødselsdag, og det var til Fakkelgården nede ved Kruså, og vi troede egentlig, at ham og Kate, de så ville tage ned og nyde det, men han ringede en dag og sagde, nu skal vi jo til at på weekendophold. Ja, det bliver da dejligt, sagde Benny. Nej, I skal med, og så skulle vi både have vores kone og så videre med, og manageren, og det var lige pludselig var det en større forsamling, der var på vej derned. Men han havde en bagtanke. Han havde en masse nye sange, eller ikke nye sange alle sammen, nogle nye sange, plus nogle genindspilninger, nogle ældre sange, han gerne ville præsentere for os. Altså gamle Bamses Vindersange, ja, som han ville genindspille? Som han synes kunne give en ny, frisk lyd med den lyd, vi i mellemtiden havde skabt. Og jeg sad sådan en hel eftermiddag sammen med de andre i et mødelokale, som han selvfølgelig havde booket. Det var det, der var bagtanken, men vi skulle derned. Pigerne, de blev sendt ud på stranden for at gå tur. Og jeg sad hele eftermiddagen sammen med de andre og hørte de her sange, og jeg kunne bare mærke, det tændte jeg overhovedet ikke på. Og så er det, jeg siger, da vi så er færdige, så siger jeg så, det her, det tror jeg simpelthen ikke på. At jeg er nødt til at være ærlig og sige, jeg har ikke sagt noget på hele mødet, og det er simpelthen fordi, jeg tænder ikke på de her sange her. Og det er selvfølgelig lidt deraf, at titlen på bogen, den hedder Den onde bagmand. Det var jo ondt at sige det, fordi han havde jo virkelig tænkt meget over det her. Han havde jo også udgivet hjerteblod for at skrive de nye sange, men jeg tændte bare ikke på den. Og det var ondt at sige det, fordi det gjorde ham ked af det. Men så siger jeg, men jeg har en anden idé. Jeg hørte der synge nede på Skanderborg Festivalen her sidste år en helt a cappella version, efter du ligesom havde hele sættet var forbi dernede af Beatles Yesterday. Og der blev, altså selvom der stod 6.000 mennesker i teltet, der stod sikkert også 6.000 mennesker uden for teltet og ikke kunne være der, så blev der fuldstændig stille, altså virkelig stille, da du gjorde det. Og det fik mig til at sige, der er et langt større potentiale end udelukkende Bamses Venner i din stemme og din måde at synge på. Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg kunne godt tænke mig at lave sådan et album med alle dine engelsksprogede favoritter, altså netop Yesterday og andre af den slags der. Og det tændte han på, Flemming. Men det gjorde Benny bare bestemt ikke, og det gjorde hans manager heller ikke. Så Benny han sagde, men nu skal vi da også have noget at spise, og så kan vi snakke om det senere. Altså forstået på den måde, jeg håber, den slags griller går væk igen, men det gjorde de ikke. Nu svarer du næsten på spørgsmålet, som jeg ville have stillet dig lige efter det her. Det var det her med den onde bagmand. Altså, hvordan finder man på sådan en titel? Du virker jo, jeg har arbejdet sammen med det. Jeg kan godt fortælle jer derude, at Joff er absolut ikke ond. Han er et fantastisk dejligt menneske. Så det der onde bagmand, altså, hvad får dig til at kalde din bog for den onde bagmand? Og hvad ondt har der været i dig som bladmand? Jamen, det er sådan, at når man har et job som mit, så skal man, det nemmeste i hele verden, det er at gå og klappe artisterne på skulderen og sige, ej, hvor er du god, ej, hvor er det en god sang, ej, hvor er det dejligt, ej, hvor er du flot, hvor er det fantastisk, hvor er det, du synger godt. Det er jo nemt, men altså, halvdelen af tiden skulle jeg fortælle det stik modsatte. De sange er bare ikke gode nok. Du skal hjem og skrive nogle nye sange. Det siger jeg til en artist, som har udgivet hjerteblod og har siddet aften efter aften, dag efter dag og skrevet på de her sange. Skrevet om sit liv og hældt hjerteblod ned i de her sange. Og så skal jeg sige til artisten, at de er bare ikke gode nok. Eller der er ikke et hit blandt de her sange her. Og det er altså under, end man lige tror, fordi det gør så ondt på artisterne. Men det var en del af mit job. Og hvis jeg skulle være god til mit job, så skulle jeg være ærlig. Artisterne skulle kunne tro på mig. Så når jeg så på et tidspunkt siger, wow, der er den. Den er helt sikker. Så skal de kunne tro på det. Men det betød også, at jeg var nødt til at sige, det du står med er ikke godt nok. Rigtig, rigtig mange gange. Det skete også, for ligesom at uddybe, hvorfor bogen hedder det. Det skete også, at måske har vi haft et mangeårigt samarbejde, som jeg er nødt til at bringe til ophør, fordi jeg synes ikke, der er mere i artisten. Der er ikke mere, jeg kan bibringe artisten. Det bliver meget bedre, hvis artisten finder en anden at arbejde sammen med. Og man skal huske på, at det ikke er sammenlignet med en fyring i en virksomhed, fordi så kan den, der bliver fyret, sandsynligvis få et job i en anden virksomhed. Men her, der fyrer jeg jo et liv. Altså, en artist er jo et med det vedkommende gør. Altså, det er den samme person, vi snakker om. Og det vil sige, at jeg ødelægger jo ofte artistens liv på den måde.
ved at skulle sige det der. Det kunne jeg jo risikere. Selvfølgelig kunne vedkommende måske få en kontrakt et andet sted, men det er ikke sikkert. Og det var simpelthen, altså det er jo vanvittigt ondt, men det var jeg bare nødt til, fordi i det øjeblik, jeg ikke troede på artisten mere, så ville jeg ikke være en god plademand for vedkommende. Og altså, hvordan forberedte du dig på sådan en samtale, tænker jeg? Fordi det kræver en del forberedelse, vi kan jo godt sige, de fleste kunstnere er følsomme mennesker. Det kan vi mærke i deres sange og i deres kunst, som de kommer ud. Og det vil sige, en melding som det her kan jo godt slå et menneske helt ud af kurs, specielt hvis man er følsom i forvejen. Ja. Altså, gjorde der mange tanker, inden du tog de her samtaler? Naturligvis gjorde det, men jeg har altid synes, at man skal gå lige på. Altså, hvis man begynder at gå for meget rundt om sig selv, hvordan skal jeg nu gøre det her, så bliver man ikke skarp nok. Og jeg har altid hyldet det der princip om, at man skal tale lige ud med det samme, og man skal gå lige til sagen og få det sagt med det samme. Det er vigtigt, og man skal aldrig nogensinde sidde og få ondt af sig selv. Det dur simpelthen ikke. Man er nødt til at sige det lige ud, og hvis ikke man kan det, så er man konfliktsky, og så skal man ikke have det job, som jeg havde. Så du har også haft folk, der ikke har vil snakke med dig i et stykke tid, efter du har givet dem sådan en snak, eller sådan en melding? Det er helt klart, og det kan jeg godt forstå. Altså, virkelig godt forstå. Altså, at jeg... ligesom når man har arbejdet tæt sammen i rigtig, rigtig mange år, og så pludselig, så tror han ikke mere på mig. Selvfølgelig ville jeg blive sur, hvis jeg var artisten også. Ja, og det var også endda bare tilbage til sangene. Jeg har også haft artister, der ikke ville snakke med mig i 3 måneder, hvis jeg kom til at sige noget forkert omkring nogle sange. Ja. Men sådan er det. Ja. Du nævnte lige Puk-studiet før, og vi er jo meget stolte af Puk-studiet her i Randers, og John Kvist, også kaldet Puk, er jo sådan en legende nærmest i byen for det, han skabte derude. Hvordan var det at arbejde i Puk-studiet? Altså, hvordan var studiet i forhold til mange andre studier, hvis sådan er lidt lokale her? Man skal lige betænke, at jeg var ikke med i første runde af Puk-karrieren, slet ikke. Jeg prøvede nogle gange at ringe til, det havde nok sandsynligvis til John, og se om jeg kunne booke noget tid til nogle af mine artister, men det var de faktisk ikke interesseret i, fordi de havde jo haft både Elton John og George Michael og forskellige andre prominente navne, og det ville egentlig hellere, i stedet for at have sådan nogle korttidsprojekter, som jeg ville kunne komme med, så ville jeg egentlig hellere have de der store langtidsprojekter. Det kan jeg også godt forstå, men de kom bare de kom jo i en lang periode, men så kom der også en periode, hvor de ikke kom, og det betød jo så, at studiet kom i økonomiske vanskeligheder, og så blev det så muligt for os på CMC at købe Puk-studierne og genopbygge dem, fordi det var ligesom gået lidt i forfald i den mellemliggende periode. Jeg synes, det var fantastisk at arbejde i Puk-studierne. Det var et dejligt studiekompleks. Der var ro, når man indspillede, fordi vi var langt ude på landet. Og det var rigtig, rigtig mange artister, der syntes, det var spændende, men der var også nogen, der ikke syntes, det var spændende. De følte klaustrofobi, når de var så langt ude på landet. Der var nogen, som simpelthen helst ville arbejde i Aarhus eller i København. Og sådan er det jo bare. Og jeg havde det fint nok med at arbejde i Puk-studierne, men jeg ville egentlig hellere have haft, at vi ikke havde købt Puk-studierne. Fordi så skulle man jo ligesom prøve sådan at overtale artisterne til at indspille derovre. Og det har jeg ikke lyst til. Jeg vil egentlig gerne give den valget imellem forskellige studier. Og så skulle jeg nok forhandle en god pris, og det gjorde jeg altid med dem, der havde de studier. Men når vi havde vores eget studie, så skulle jeg forhandle med mig selv, og det er ikke særlig nemt. Det var ikke let. Det har jeg godt forestillet mig. Vi begynder at nærme os det, der hedder vejs ende, men inden vi når vejs ende, og man kan læse meget mere i din bog, Den onde bagmand, så når du faktisk at flytte fra Aalborg, du har været lidt inde på det, og så tilbage til Aarhus, kan man sige, for du skaber jo Regard undervejs i alt det her, og Regard flytter fra Aalborg og så til Aarhus. Hvad var grunden til, at du valgte at flytte tilbage? Vi kan jo godt forstå det her i Østjylland, for Østjylland er jo, så har du næsten givet svaret. Altså, jeg må indrømme, at jeg kan godt lide nordjyder, og har det svinger rigtig godt med nordjyder, men jeg er selv midtjyde. Det er der ingen diskussion om. Jeg er vild med det her område her, og jeg følte, at det var... Jeg følte lidt i Nordjylland. Nu var det jo ikke engang bare Aalborg, det var jo også i Pandrup. Altså, jeg følte lidt klaustrofobi, og det dur ikke for mig. Altså, jeg bliver nødt til at være et sted, hvor jeg kan komme til øst og vest og syd og nord, og det synes jeg, man kan herfra. Omvendt er jeg jo jyde, og i hele min arbejdskarriere trivedes jeg godt med at være i det midtjyske. Jeg synes, det var en fantastisk udkigspost til hele landet at være her i det her område her. Og derfor kunne jeg mærke, at jeg skulle tilbage til Aarhus, som
jo havde en stor historie med musikken fra 80'erne og så videre. Og der var jo stadigvæk gode reminiscenser tilbage for den periode. Så jeg nød jo virkelig at være i Studsgade i Aarhus. Og det var også lettere for mange af artisterne, du arbejdede med, var jo her fra området af. Ja. Og jeg ved jo, at Flemming Bamse Jørgensen, han kom hos John Madsen om mandagen og spiste frokost over i Holmøde. Hvad dag kom han hos jer? Jamen, han kom næsten altid, også om mandagen, så kiggede han ned til mig bagefter. Nogle gange så ringede de begge to og sagde, kan du ikke lige komme? Og så styrte jeg jo igen byen op på det der røgfyldte kontor, de havde, som de havde gang i. Og den der udluftning, der aldrig var tændt inde på John. Ja, men det var legendarisk. Men det er jo også sådan noget, der skaber historie. Nu sidder vi og taler om det nu, men det skaber jo historier og legender. Og det er jo sådan noget, som nu fortæller du om det, men det står også meget klart for mig, og det er jo der, altså det skaber jo et kreativt miljø, og det er jo der, man får idéer, det er jo der, man får inspiration, og det fik jeg også. Og man kan læse meget mere om det i din bog her, som jeg har haft fornøjelsen af at læse. Og med til historien hører også, at du jo faktisk var meget engageret også i noget andet end bare musikken. Du laver jo også Reo, Robin Entertainment Organization, som er en historie for sig, man kan læse videre om den her bog. Men du involverede dig faktisk også, hvilket jeg ikke var klar over, i efterskoler. Hele mit liv har jeg haft et sidespor, og det hedder efterskolen. Jeg startede selv på efterskole, som sagt, i 71. Jeg blev ved med at have tilknytning til den samme skole, og da vi kommer frem til 99, så tilbyder man mig at stille op til bestyrelsen på skolen, og det siger jeg ja tak til at blive valgt ind, og er så medlem af bestyrelsen i faktisk 22 år, og ender som formand i 6 år på den samme efterskole, som jeg synes er Danmarks absolut bedste efterskole. Som hedder? Friesenborg Efterskole hedder den i dag, ja. Og det blev en passion for mig. Jeg elsker at se unge mennesker udvikle sig. Unge mennesker, der kommer med meget lavt selvværd, blive blandet op med nogen med stort selvværd og enormt dygtige unge mennesker, og ligesom blive sluset ind og sige, hold da op, jeg kan også noget, ligesom ham der og hende der, wow, og så bliver det blandet op, og de stærke gør de svage stærke, og det, altså, de solstrålehistorier, når de elever fortæller, hvordan de er blevet løftet af et år på efterskole, altså det kan få det til at ridse ned i min ryg i den dag i dag. Altså jeg tænker, bare jeg hører 2 elever fortælle om det, så synes jeg, at mine 22 år på efterskole, i efterskolearbejdet, har været det hele værd. Men her var der jo tale om hundredvis af unge mennesker, der blev løftet på den her måde. Det betød alt for mig, og det synes jeg den dag, at mit liv det er ved at begynde at ebbe ud, så vil jeg sige, okay, der gjorde jeg da vist en forskel, eller var med til at gøre en forskel, sådan vil jeg sige det. Og det hører med til historien også, at du er syg i dag, som du lige siger her, har kræft, men får behandling, så du i hvert fald forhåbentlig har mange år endnu, håber vi på, men vi tager en dag ad gangen her. Og når man så kigger tilbage, og det har du så skulle gøre i forbindelse med den her bog, på det liv, du har haft, er der nogle ting, du fortryder, og nogle ting, som du ønsker, du havde brugt mere tid på? Jeg fortryder aldrig noget. Altså det er simpelthen et mantra, jeg har. Man skal aldrig bruge energi og tid på at fortryde noget. Du kan ikke, altså lige så snart du har gjort noget, lige så snart du har, du står i en situation, hvor du siger, jamen det der, det kan jeg ikke gøre noget ved, så forlad det. Lad være med at tænke mere på det. Lad være med at bruge mere energi på det. Få det væk. Det eneste, det kan gøre, det er at tage din natsøvn. Det gider jeg ikke. Så derfor så har jeg ikke noget, jeg fortryder. Og heller ikke noget, der skulle være gjort anderledes? Nej, det føler jeg ikke. Altså selvom der er begået mange fejl, som du selv er inde på, det kan man ikke undgå at gøre. For mig, der er det vigtigt at sige, at alle begår fejl. Og jeg har begået mange fejl. Det handler udelukkende, at den måde, man skal bedømmes på, det er, hvordan man retter den. Og nu er nået frem til vejs ende, Jof. Og du har haft mange succeser. Vi har været inde på lidt af det her, man kan læse mere om det i din fremragende bog her. Men er der en ting, man kan fremhæve for den lange musikalske karriere, som du tænker tilbage på med en lille smule mere stolthed end alt det andet, som du er stolt af? Nej, det er det faktisk ikke. Altså forstået på den måde, at rigtig mange af de albums, jeg har været med til, eller som jeg har stået bag, mange af de ting, som er skabt, som i dag står stærkt som klassiske albums osv., det er jeg selvfølgelig stolt af. Men jeg er stolt af, hvad skal man sige, den periode, jeg var
på og skabte en masse musik. Det er trods alt 10 millioner albums, som der kommer ud af det, som jeg har været producent på og formidler af. Det er jeg stolt af. Altså det er helheden, jeg er stolt af. Jeg er stolt af alle de mennesker, som har kunnet drage nytte af mit arbejde. Det er det, jeg er stolt af. Og fremtiden, Jof, skal du ud og holde nogle flere foredrag? Jeg ved, du holder foredrag om Bamse, sammen med Kate, hans enke. Ja. Men nu har du jo skrevet en fin og god bog her. Ja. Kunne man forestille sig, at du skulle ud og fortælle om den? Det vil jeg rigtig gerne. Og det vil jeg arbejde på, at komme ud og fortælle både om mit liv, men så også fortælle nogle røverhistorier, for der er masser af røverhistorier i den bog også, altså skægge, totalt tossede situationer, som jeg beskriver, og det vil jeg gerne ud og fortælle om. Jof, tusind tak, fordi du kom forbi og fortalte om din nye bog og dit liv. Tak fordi jeg måtte. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Won't you come on in?